Hvis man gerne vil lave en Google Hangouts on Air, foregår det på en lidt anden måde, end jeg præsenterede i en tidligere video. Her går man ind i starten. Man går ind og siger, at man vil klikker på Hangout. Så lige om lidt, så får jeg en mulighed her. Man kan se Google Hangouts on Air. Og det er så en mulighed for, at man udsender samtalen via YouTube. Jeg kan sige her, at jeg vil starte en Hangout. Jeg kan give den et navn. Jeg giver den test. Test. Sammen med, skriver jeg. Det er så mit hold igen. Og så siger jeg, at det skal være nu. Og vi kan se, at den bliver udsendt offentligt. Så siger jeg så, at jeg vil dele. Gå ind og siger del. Så kommer den og læser ind her. Vi kan se, her er den. Jeg kan dele begivenheden her. Jeg kan give mulighed for, at mine deltagere de kan stille spørgsmål. Jeg kan give mulighed for, at mit publikum kan se en trailer. Og jeg har også mulighed for at sige, at nu skal det starte det her hangout. Og jeg kan sige noget her. Jeg kan se hernede i detaljer, at den er her. Jeg kan få links til den. Jeg kan invitere flere. Jeg prøver at sige, at den skal starte. Det gør jeg her. Så kan jeg stille spørgsmål. Stille et spørgsmål, det gør jeg så her. Dette er et spørgsmål. Det er meget originalt. Sender jeg det. Jeg kan sende en feedback. Jeg kan gå videre, og jeg kan også afslutte den. Jeg lukker den her. Vi kan se de muligheder, jeg har her. Gæsterne kan kommentere, jeg kan fjerne den igen. Gæsterne kan invitere andre, tilføje fotos. Jeg kan også redigere min begivenhed, administrere gæsteliste, duplikere den, og jeg kan slette den. Jeg kan bagefter, når den er udgivet, den er færdig, gå over i YouTube og gå ind og finde den på min kanal, hvor jeg eventuelt kan gøre den privat, hvis jeg vil det. Nu sletter jeg begivenheden, og så lukker vi simpelthen ned.